og velkommen til min nye YouTube-kanal. Jeg er lidt nervøs, hvis du kan høre det på min stemme. Jeg vil gerne starte min YouTube op og se, hvordan det kommer til at gå. Så derfor så har jeg valgt, jeg hedder forresten Annette Nikolajsen. Jeg er clairvoyant healer, og jeg trækker 3 kort fra det her. Hvis du synes, det er spændende, så må du gerne skrive like nedenunder, så jeg kan få nogle følgere, så jeg kan gå live på. Men jeg har trukket 3 kort. I dag, det her kort, det handler om, at der er intet at bekymre sig om. Prøv lige at se det her kort, prøv at se englene. Så hvis du går og tænker over et eller andet, du bekymrer dig rigtig, rigtig meget over i øjeblikket, så slip tanken, fordi at englene har sørget for, at de skal nok hjælpe dig. Og du kan komme ned og mærke det i maven, og du kan også bede dine engle om at gå ned i maven og hjælpe dig med at få givet slip på dine bekymringer. Nummer 2 kort, det er ny partner. Og det handler om, at vi kan få nye guider. Det kan også være, at vi får nogle nye fysiske personer ind i vores liv. Det handler om, at du skal være åben og modtagelig for alt det, der sker. Så vil jeg også sige, at nogle gange, når man får en ny spirituel guide, så vil man opleve, at man kan godt føle sig lidt ensom og føle sig lidt alene. Men det er bare indtil du kender den nye guide. Så prøv lige at se, hvor smukt det er kort og enhjørningen. For at tingene skal lykkes for dig, så handler det om, at du skal dagdrømme. Dagdrømmen, det kan man gøre på mange måder. Mange kalder det for meditere. Men det der med, at man sådan lige sidder og kigger ud i luften, og det hele ligesom forsvinder for en. Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt nervøs, men det må man gerne være første gang. Og så næste gang er jeg ikke nervøs. Og måske næste 10 gange, men det er lige meget. Men det der med at dagdrømme, det handler om. Det handler simpelthen om, at man sidder og mærker, hvordan tingene kommer til sig. Og så min opvaskemaskine begynder også at hyle midt i det hele. Så jeg tænker, at vi må bare tage det, som det kommer. For det er bare en prøvevideo. Jeg ville lægge en video op på 16 minutter, og det kunne den ikke. Så nu er det bare en prøvevideo. Så 3 kort til dig i dag. Der er intet at bekymre sig om. Du møder en ny partner, forretningsmæssigt, en ny ven, en ny spirituel guide. Og så sæt dig ned og dagdrøm om det, du ønsker. Så jeg håber, den har været lidt inspirerende. Jeg kan godt høre, at den ikke selv er så fin, men man skal jo starte et sted, og man skal komme ud af sin comfort zone. Så jeg ønsker dig en fantastisk dag, og husk at nyde det, og det er den 12. juni 2025. Og om 3, 4, 5 måneder, så griner jeg den her første video. Kan du have det godt? Hej hej!